Mark. Sådan der. Det der er Mathias Lund. Og i dag, da jeg var inde i byen, skete der noget helt utroligt. Jeg mødte en buddhistisk munk, og han solgte mig den her bog. Og jeg tænkte, hvorfor ikke læse op af den på internettet? Fordi at det er den første tanke, jeg kom i tanke om, af en eller anden grund. Bogen hedder Srimad Bhagavatam. Jeg er ikke sikker på, at jeg udtaler det rigtigt. Jeg ved ingenting om buddhisme forresten. Så det her, det bliver en første gang for mig. Så vi kan se, der er en grøn fyr med en pind. En pige, tror jeg det er, med nogle blomster, og en anden grøn fyr. Jeg ved ikke, og de er i en skov. Vi kan lige prøve at se, hvad der står om bagpå. Hvis du ikke kan lide mig at høre mig læse, så kan du egentlig bare slukke for lyden og læse for dig selv. Men nu læser jeg op her. Herren Ramachandra følte stor medlidenhed, da han så sin hustru i den tilstand. Da Ramachandra kom til hende, blev hun umådeligt ulykkelig over at se sin elskede, og hendes lotuslignende mund viste hendes frøde. Menneskesamfundet befinder sig på nuværende tidspunkt ikke i glemselens mørke. Det har gjort hurtige fremskridt på den materielle komforts, uddannelsens og det økonomiske udviklingsområde over hele verden. Men et eller andet sted halter hele samfundskroppen, og derfor opstår der stridigheder i stor målestok over selv mindre betydningsfulde spørgsmål. Der er brug for et fingerpeg om, hvordan menneskeheden kan blive forenet i fred, venskab og fremgang for en fælles sag. Srimad Bhagavatam vil opfylde dette behov, for den er en kulturel fremstilling, som har til formål at åndeliggøre hele menneskesamfundet igen. Srimad Bhagavatam refereres til som den moderne frugt på den vedigste litteraturs træ, og er den mest fuldstændige og autoritative fremstilling af vedisk kundskab, der berører alle områder af menneskets verden. Det er sådan set bagsiden af den her bog. Nu lad os gå ind i bogen. Vi har titlen her. Det er 9. bog, Befrielse. Og det er første del, det vil sige det er kapitlerne 1-11. Der står hvem der har oversat den herovre. Jeg kan lige prøve at lade jer se det. Og så har vi en indholdsfortegnelse. En lang indholdsfortegnelse. Jeg viser jer ikke hele indholdsfortegnelsen, eller introduktionen, eller forordet. Der er en underskrift hernede, hvis I vil se den. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Jeg har ingen anelse om, hvem det er. Her er mere introduktion. Og så er vi her med Srimad Bhagavatam af Krishna Dvaipanyana Vyasa. Jeg udtalte helt sikkert det forkert. Hvad står der hernede? Her står noget på... Jeg ved ikke, hvad for et sprog det nederste er, men det øverste, det er sanskrit. Så lad os gå i gang med at læse. Kong Sidiomas bliver til en kvinde, og så er der lige en introduktion om, hvad der står her i. Jeg kan lige prøve at zoome ud, og så kan I pause, hvis I vil læse det. Jeg har ikke tænkt mig at læse det op. Så kører vi. Jeg er heller ikke vant til at læse op for resten. Det her, det er noget nyt for mig. Og så har vi tekst 1 her. Den står først på sanskrit. Du kan bare pause, hvis du ikke kan følge med. Eller du kan slukke lyden, hvis du ikke kan lide at høre min stemme. Kong Pariksit sagde, min herre Sukadeva Goswami, du har givet en udførlig beskrivelse af alle de forskellige Manus perioder og de forunderlige handlinger, som guddommens højeste personlighed, der besidder ubegrænset kraft, har udført i disse perioder. Jeg er så heldig at have hørt dig fortælle alt om alt dette. Så kommer vi ned til tekst 2-3, som står på først sanskrit, og så det andet sprog, som jeg ikke ved hvad er. Ja, det er det andet sprog. Det er med fed skrift, jeg skal læse. Jeg zoomer lige ud.
Satyarata, den helgenagtige konge over Dravidadesa, der modtog åndelig viden ved slutningen af den forrige tidsalder gennem den højeste nåde, blev senere Vaivastamanu, Vivasvans søn. I den næste Manvantara manusperiode. Okay, så det er en manusperiode. Dejligt at vide. Jeg ved stadig ikke, hvad manusperioderne er, men jeg skal nok finde ud af det. Denne viden har jeg fået af dig. Jeg forstår og så at konger som Ikshvaku var hans sønner, sådan som du allerede har forklaret. Så lad os gå videre til den næste side. Og lad os zoome helt ud, så jeg kan se det hele. Vær god at fortælle om evnerne hos alle de berømte konger, der blev født i Valvasvata Manus dynasti. I beregnede de konger, der allerede er gået bort, dem der måtte åbenbare sig i fremtiden, og dem der eksisterer nu. Så kommer vi til tekst 6, som står først på sanskrit og det andet sprog. Næste side. Så er vi her. Sutta Goswami sagde, du Sukadeva Goswami, den største kender af religiøse principper, blev anmodet således af Maharaja Pariksit i forsamlingen af alle de lærte inden for vedisk viden, gav han sig til at tale. Så kommer vi til 6-7. Sukadeva Goswami fortsatte. O konge, dine fjenders undertrykkere, hør mig nu fortælle meget detaljeret om Manus dynasti. Jeg forklarer så meget som muligt, skønt man ikke kunne sige alt om det, jeg kan ikke følge med. Sige alt om det, om man så talte i 100 af år. Det kan godt være, det er svært for mig der, men jeg fortsætter altså. Så kommer vi til tekst 8. Den transcendentale højeste person, oversjælen i alle levende væsener, der befinder sig i forskellige livsstatuser, høje og lave, eksisterede ved slutningen af tidsalderen, da hverken dette manifesterede kosmos eller noget andet end ham eksisterede. Betydning. For at indtage den rette position, hvorfra man kan beskrive Manus dynasti, begynder Sukadeva Goswami med at sige, at når hele verden bliver oversvømmet af det kun guddommens højeste personlighed, der eksisterer, og intet andet. Sukadeva Goswami vil nu beskrive, hvordan Herren skaber andre ting, den ene efter den anden. Okay, så går vi videre til tekst 9. Jeg tror, der er 20 tekster eller sådan noget. Jeg har ingen anelse. Okon Pariksit fra guddommens højeste personlighedsnavle udviklede der sig en gylden lotus, som herrens Brahma med de 4 ansigter blev født på. Så har vi tekst 10. Så skal vi bladre. Marici blev født fra herren Brahmas sind, og fra Maricis sæd fremkom Kasyapa fra Daksha Maharajas datters liv. Fra Kasyapa blev Vivasvan født gennem Aditis liv. Det gav jo ingen mening, eller det giver jo sikkert mening for nogle af jer, men for mig gav det ingen mening. O konge, Bharata-dynastiets fremmeste, fra Vivasvan blev Sradadeva Manu født gennem jeg kan ikke udtale det der, Sanyas liv. Sradadeva Manu, der havde betvunget sine sanser, undfanget 10 sønner i sin hustrus Sradas skød. Disse sønners navne var, nu kommer der en masse navne, Ikshvaku, Nga, Saruyati, Dista. Hvordan kan der være... Ham deres navn kan jeg ikke udtale. Star,
Kurdasaka, Narisayanta, Pradra, Nabaka og Kavi. Så går vi videre til næste side. Tekst nummer 16. Først havde Manu ingen sønner. For at få en søn til ham udførte han store helgen Vasista, der havde meget kraftfuld åndelig viden. Derfor en ofring for at tilfredsstille halvguderne Mitra og Varuna. Tekst 14. Vent, var vi ikke lige ved tekst 16? Jeg må have læst forkert. I hvert fald, jeg har det på video, så slemt kan det ikke være. Strata, Manas hustru, overholdte et løfte om kun at leve af mælk, og under denne ofring henvendte hun sig til en præst, der udførte ofringen, bøjede sig ned foran ham og bønfejlede ham om at give hende en datter. Tekst nummer 15. Den ledende præst sagde, udfør ofringen nu, og da personen, der stod for at give offergaver, fik denne besked, tog han det klare smør for at begynde at ofre. Da huskede han Manus hustrus anmodning og udførte ofringen, mens han reciterede ordet Vasat. Manu havde begyndt ofringen for at få en søn, men fordi præsten blev distraheret af Manus hustrus anmodning, blev en datter ved et navn Ila født. Da Manu så datteren, var han ikke særlig tilfreds. Derfor talte han til sin guru Vasista som følger. Jeg ved godt, hvad det betyder. Den her del af den forstår jeg godt. Min herre, I er alle eksperter i at recitere de vediske mantraer. Hvordan er resultatet, der blev det modsatte af det ønskede? Det der er en kilde til sorg. Der skulle ikke være forekommet en sådan ombygning af de vediske mantra-resultater. Okay, lad os gå videre til tekst 18. Den er vist lang. Den er helt hernede i bunden. Beklager. I er alle selvherskede, mentalt afbalancerede og bevidste om, at den er absolute sandhed, og som følge af askese og bodsøvelse er I fuldstændigt. Nu finder vi ud af, hvad de fuldstændigt er. Renset for al materiel besmittelse. Ligesom halvgudernes ord står jeres ord altid ved magt. Hvordan er det da muligt, at jeres beslutsomhed er slået fejl? Nu kommer vi til tekst 19. Efter at have hørt disse ord fra Manu, forstod de uhyre kraftfulde oldefader Vasista afvigelsen fra præstens side. Derfor talte han som følger til solgudens søn. Lad os gå ned. Den uoverensstemmelse i resultatet skyldes din præsts afvigelse fra det oprindelige formål. I midlertid vil jeg give dig en god søn ved hjælp af mine egne evner. Så går vi op til tekst nummer 24, tror jeg det er. Sukadeva Goswami sagde, O kongen Parasit. Ikke Parasit, han hedder ikke Parasit, han hedder Pariksit. Efter at den meget berømte og mægtige Vasista havde taget denne beslutning, fremførte han bønner til den højeste person, Vishnu, for at forvandle Ila til en dreng. Tekst 22. Der er meget mere end 20 tekster her, jeg tog helt fejl. Fordi guddommens højeste personlighed, den suveræne hersker, var tilfreds med Vasista, gav han ham den velsignelse, han ønskede. Således blev Ila forvandlet til en fin dreng ved navn Siddhumna. Så er vi ved tekst 23 til 24. O kong Pariksit, ledsaget af nogle få ministre og venner, og ridende på en hest fra Sindhu Pradesa, gav denne helt Siddhumna sig engang ind i en skov for at jage. Han bar rustning og var smykket med buer
og pile, og han var meget smuk. Mens forfulgte dyrene og dræbte dem, nåede han hen til den nordlige del af skoven. Hvad skal der så? Det finder vi ud af om lidt. Nu går vi ned til tekst 25. Deroppe mod nord ved Meru-bjergets fod ligger der en skov, som kaldes Sukumara. Det tror jeg har hørt før, hvor herren Shiva altid nyder sammen med Uma. Så Jumna bevægede sig ind i den skov. Det er vist ikke så godt det her. Nu kommer der noget med her med ham der parasit. Kan Pariksit. Så snart Jumna, der var meget dygtig til at kunne, står der kunne der? Til at kue sine fjender, bevægede sig ind i skoven, så at han selv var blevet forvandlet til en kvinde, og hans hest til en hoppe. Okay, det er vist ikke så godt det her. Da hans ledsager også så deres identiteter blive forvandlet, at de havde skiftet køn, blev de alle meget så modige og stirrede blot på hinanden. Det er vist ikke så godt. Nu blev de alle sammen til piger. Tekst 28. Maharaja Pariksit sagde: yderst mægtige brahmaner, hvorfor besad dette sted en sådan kraft, og hvem gjorde det så kraftfuldt? Vær god at svare på dette spørgsmål, for jeg er meget ivrig efter at høre om dette. Så er vi ved tekst 29. Jeg tror snart, vi er ved at være færdige. Jeg har også optaget snart 20 minutter. Jeg tror, den bliver 20 minutter lang, den her video. Sukadeva Goswami svarede: nogle store helgenagtige personer, som overholdt de åndelige regler og reguleringer strengt, og hvis udstråling fordrev mørket i alle retninger, som en gang for at møde herren Shiva i den skov. Det gav ikke mening. Eller det gav ikke mening for mig. Jeg forstod det ikke. Jeg forstod godt det der med, at de alle sammen blev til kvinder. Men nu finder vi ud af, hvad der sker. Da gudinde Ambika så store helgenagtige personer, skammede hun så dybt, for på det tidspunkt var hun nøgen. Hun rejste sig øjeblikkeligt fra sin mands skød og prøvede at dække sit bryst. Tekst nummer 31. Da de så, at herren Shiva og Parvati var engageret i seksuelle affærer, afstod alle de store helgenagtige personer omgående fra at gå nærmere, og drog bort mod Narayana's ashrama. Jeg ved ikke, hvad det er. Det finder vi sikkert ud af om lidt. Blot for at glæde sin hustru, sagde herren Shiva derpå: et hvert hankønsvæsen, der bevæger sig ind på dette område, vil øjeblikkeligt blive en hund. Det er sådan, nu får vi forklaret, hvorfor de blev til kvinder. Så siden den tid var intet hankønsvæsen kommet ind i den skov. Men efter at være blevet forvandlet til en kvinde, begyndte kong Sudyumna nu at gå fra den ene skov til den anden sammen med sine ledsagere. Der er noget kompliceret snak her, men det springer jeg altså lige over. Fordi det har ikke noget med historien at gøre. Eller det har det sikkert, men det er ikke vigtigt for historien. Man kan godt sige, at det er vigtigt for historien, men jeg vil egentlig bare hellere læse den egentlige historie end betydningen af historien, og så selv beslutte, hvad jeg tror på. Sudyumna var blevet forvandlet til den bedste blandt skønne kvinder, der stimulerer seksuelle begær, og hun var omgivet af andre kvinder. Hvad står der for enden? Jeg er nødt til at trække i bogen. Da Buddha, månens søn, så denne smukke kvinde vandre omkring i nærheden af sin ashrama, ønskede han med det samme at nyde hende. Det er vist ikke så godt, det her. Den smukke kvinde ønskede også at få Buddha, månekongens søn, som sin ægtemand. Selvfølgelig. Således undfangede Buddha en søn ved navn Pururara i hendes skød. Okay, så nu har de altså fået et barn. Og så læser vi den næste del. Jeg har hørt fra pålidelige kilder, at kong Sudyumna, Manus søn,
der således var blevet en kvinde, huskede sin families åndelige mester, Vasishtha. Det var ikke så meget, der var i den tekst. Vi er snart færdige her. Nu er vi ved tekst, jeg tror det er tekst 37. Ved Vasishtha så Sudyumnas sørgelige tilstand, blev han meget nedtrykt, fordi han ønskede, at Sudyumna skulle genvinde sin manddom, og begyndte Vasishtha igen at tilbede herren Sankara, også kendt som Shiva. Beklager, jeg løb tør for plads på min telefon, så der bliver lige et cut i videoen. Så vi læser videre nu. Vi er ved... Jeg ved ikke, hvad for en tekst vi er ved. O kong Pariksit, herren Shiva blev tilfredsstillet af Vasishtha. For at glæde ham og holde sit eget ord til Parvati, sagde herren Shiva derfor til denne her helgenagtige person. Din disciple Sudyumna kan være mand i 1 måned og kvinde i den næste. På den måde kan han herske over verden, som han vil. Så læser vi den næste linje. Det her det er tekst 40. Okay. Efter således at have modtaget sin åndelige mesters gunst, genvandt Sudyumna i overensstemmelse med herren Shivas ord sin manddom hver anden måned, og på den måde regerede han over kongeriget, skønt borgerne ikke var tilfredse med dette. Så er vi heroppe igen. O kong Sudyumna fik 3 fromme sønner ved navn Utkala, Gaya og Vimala, der blev konge over Dakshinapatha. Jeg ved ikke, hvad Dakshinapatha er, men nu er vi ved sidste tekst. Det er tiden er næsten gået her. Da tiden var moden, da Sudyumna, verdens konge, var tilstrækkeligt gammel, overdrog han derefter hele sin kongerige til sin søn Pururava, og gik ud i skoven. Betydning. Jeg kan godt lige læse betydningen for den sidste. Ifølge det vediske system skal en person inden for Varna og Ashrama-institutionen forlade sit familieliv efter, at han er blevet 50 år gammel. Derfor fulgte Sudyumna Varnaramas foreskrevne regulering ved at forlade kongeriget og drage ud i skoven for at fuldende sit åndelige liv. Okay, så han tager altså ud i skoven for at leve åndeligt. Det var første kapitel i den her bog, Srimad Bhagavatam. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at læse mere af den her. Hvis jeg får noget positivt feedback, er det så højst sandsynligt det, der kommer til at ske. Det har været Mathias Lund her, og jeg vil se jer snart. Ciao!